Fuck det nederen, det her fanden skal vi lave, mand. Lad os synge en sang. Hvad fanden skal den så handle om? Det lyder sgu ikke. Hallo, prøv at give mig den, når jeg tager den i dag. Synge en sang, mand, til grin. Ej, Skal lave en rap-sang? ja, jeg er helt sikker, at jeg skal lave sådan en rap der. Okay, hey, jeg har noget, tror jeg. Helt sikkert. Vi sidder 4 mennesker og laver os en sang, og vi er sikre på, at den her bliver fed den her gang. Danny, han er nørser, så stor som en hest. Ved du hvad din sol, din mor, hun lugter af pest. Vi er forskellige, men sådan er det, og vi har det sjovt. Du kigger på os, og for dig så bliver det flot. Vi ved ikke, hvad fuck at vi skal skrive, men hvad fanden, vi føler os i liv. Hey, giv mig lige den der, så fyrer jeg lige omkvæder af, du. Helt sikkert, man skønner, ikke? Yeah. Det rimer, så er det fucking bad, og vi er helt væk. Og vi leder og leder, men her sort som blæk. Vores gin og tonic er fucking gemt væk, og jeg putter min lille kat ned i en sort sæk. Danny og Christina, de er noget flyvende. Vi ser op til at lave mange sange, ja, helt frem til den 20. Så er vi fri for at sige det igen. Og nej, fucking mennesker, I bliver ikke vores ven. Hey, så jeg, nu var det snart, men nu er det sgu min tur. Go, go! Yes. Ja, så kom dog for helvede. Danny. Hvad så? Hvad så, mand? Hey! For Danny og Mia, jeg elsker Christina. Hun ved lidt fuck-navn, men det er federe end Tina. Vil lige høre, har I hørt om det, der kaldes brunsovs? Ja, det vil vi bare fucking smoke. Drik, hår, sådan kan vi bedst i det. Igen, så sidst til. Jeg ser et lille træ med fugle i. Det her er ikke slut, men endnu. Men det synes jeg lige vil sige. Hey, Okay, ved du hvad, jeg tager sgu lige det der omkvæd en gang til. Det lyder sgu da meget godt alligevel, ikke? Jo. Helt sikkert. Yeah. Det rimer, så er det fucking bad, og vi er helt væk. Og vi leder og leder, men her er sort som blæk. Vores gin og tonic er fucking gemt væk, og jeg putter min lille kat ned i en sort sæk. Danny og Christina, de har noget flyvende. Vi ser op til at lave mange sange, ja, helt frem til den 20. Så er vi fri for at sige det igen. Og nej, fucking mennesker, I vil ikke blive vores ven. Må det fandme være min tur? helt sikkert, mand. Ja, lad os lige se her. Lad os lige se her. Vend på det. Ja. Så. Vi er derude, hvor kraverne vender slut. Christina, hun vil altid min pæk sut. Kan I høre, hvor det svinger? Haha. Vi er engle og har de flotteste vinger. Æblejuice er fremstillet af en koncentrat. Når jeg knipper Christina, jo, så bliver det bare. Vi er bare nice, så I kan bare klappe kaj. Vi gider ikke mere nu, for vi er for seje. Helt sikkert! Og så blev vi fandme færdige med vores sang, mand. Det var